Med hensyn til porno i Danmark, der er julemanden helt klart den opfattelse, at det skal der meget mere af. Overalt simpelthen, både i supermarkeder, i skolerne, i kirkerne, og på bordellerne, altså i pusherboderne nede på Christiania, shawarma-barerne på Nørrebro og sådan noget. Der skal generelt mere porno ind i billedet. Vi kunne begynde at snakke om at lave nogle forskellige divisioner af porno, sådan så f.eks. pizza- og burgerverdenen, de tager sig af at sælge analvideoerne. Så kan for eksempel arbejdskæder som Faktor og Netto, de kan så stå for at sælge blowjob-videoer. Så kan man sådan ligesom fordele det ud sådan, på alle punkter af samfundet, sådan, så der er porno tilgængeligt overalt sådan, for alle, hele tiden. Og man kan få lige, hvad man vil have. Altså man ved lige, hvor man skal gå hen, hvis man skal se noget analporno, eller man skal have en blowjob-video, eller lesbisk. Så er ligesom borgeren er indforstået med, hvor man går hen og får fat i det. Så det behøver det ikke i befolkningen, kan man sige. Det vil juleverdenen gerne sende ud, og vi synes også, at undervisningen i skolerne, der nu hedder seksualundervisning, skal laves om til pornoundervisning simpelthen. Hvor man simpelthen bare gennemgår et pensum af læreren, hvad hedder det, udvalgte og godkendte, hvad hedder det, pornofilm for pornohistorien simpelthen. Sådan så man får et indtryk af, hvilke pornostjerner der har været, og hvad hedder det, hvad de har lavet, og hvornår man gik fra det ene til det andet. Og hvor mange pikke og de forskellige pornostjerner har haft det op i sig som rekord, hvor mange de blev knippet af i træk, og i det hele taget, hvor mange der er kommet i munden på dem, sådan ud af hjemme for eksempel bare, og alle de her forskellige små vigtige data. Det er så simpelthen det, man skal have gennemgået i sin seksualundervisning i folkeskolen. Sådan så man har et godt billede af, hvad der er muligheder inden for sex. Det synes vi, at porno giver et godt billede af, simpelthen, altså hvad man har muligheder inden for sex. For eksempel at de ting, de foretager sig i pornofilmen, er som oftest en del mere spændende end det, man normalt vil foretage sig i sexen. Så der synes vi, at folk skal inspirere sig i pornofilm og prøve at efterligne det, vi ser på filmene. Fordi det er jo i teorien meget federe end bare ligge, at det er smurt ind i rødhusovs eller tørfler, og så lige knip, så man kommer ud i den her blanding. Så brug porno og se på det og efterligne det, I ser. Det vil den danske befolkning simpelthen have godt af. Få sådan et lille pornoindskud der i deres kedelige hverdag. Og så på den måde, så kan porno så begynde at fylde mere og mere i deres liv, simpelthen begynde at gradvist tage flere og flere pladser i dagligdagen. Så simpelthen til sidst, at man får inkorporeret porno ind i alt, hvad man laver, simpelthen hver eneste dag. Altså hver eneste sekund, så har det et eller andet med porno at gøre, det man laver. Og det vil selvfølgelig være det endelige mål. Det er, hvis porno simpelthen gennemsyrer alt i vores samfund, hvad den overhovedet foretager sig, så har det noget med pik og kus og knippe og blowjob og komme i det fjerde at gøre. Altså, så er det bare involveret i alt, hvad der sker i samfundet. Det er naturligvis det endelige mål for julemanden.